præcis se, hvad det her er. Men jeg har i hvert fald, hvis I ikke kan se det, 2 mågeunger, som vi er ude i skudlinjen. Og deres mødre kan attack os. Så ja, det er ikke så godt. Men ellers så har vi dem bare lige her til, bare fordi det er fugle. Og vi kan ikke, man ser ret lige meget. Og vi kan ikke, ja, man må selvfølgelig ikke tæt på dem. Det ved man simpelthen rigtig godt. Det mener, at man er en 0. klasse. Ej, okay. Men så har vi ellers vores skudlinje her, hvor vi så bliver skudt lige meget tæt på. Det har vi den heroppe et eller andet sted, flyver de rundt. Men ellers er det 2. Jeg kan fortælle navne på dem. Den ene hedder Daniel Junior V2, og den anden hedder Malte Junior V2. Vi har haft som her 2 igen, og den hedder så Malte, bare Malte Junior og Daniel Junior. De er opkaldt som mig, og den anden hedder Malte. Ikke måske, han fandt ikke på nogen navn. Men vi har mågeungen skolen, eller hvad fanden.